Vi skal lave et træningsprogram, hvor vi ikke bruger udstyr, men derimod arbejder med kropsvægt. Det betyder, at du har mulighed for at træne, selvom du ikke er i dit fitnessworldcenter. Programmet det var som udgangspunkt 7 minutter, men alt efter dit træningsniveau, så kan du gentage det 2-3 gange. Hvis du vil prøve noget helt andet, så kan du kombinere det med eventuelt en løbetur eller en cykeltur. Husk, at lidt træning er bedre end ingen træning. Følg med for at se træningsprogrammet. Nu skal vi i gang med workouten, og den første øvelse det er jumping jacks. Vi kører 50 sekunder og holder 10 sekunders pause. Hold tempoet, så du får pulsen op. Er det hurtigt nok? Det er super godt. Sådan. Kan du følge med? Det kan jeg i hvert fald. Kom så. Kan du? Næsten. Det ser godt ud. Kan du mærke det? Det kan jeg. Fantastisk. Fem, fire, tre, to, en. Og vi har 10 sekunders pause. Så kører vi videre med Atomic Sit-Ups, når pausen er forbi. 3, 2, 1, og kør! Kan du mærke det? Helt fra starten allerede. Det var godt. Ud og stræk benene helt. Man kan eventuelt køre fødderne i, hvis det bliver for hårdt. Vi er der snart. 4, 3, 2, 1. Og 10 sekunders pause, yes. Inden vi kører air squats. Jeg er klar. Det er godt. 3, 2 og 1. Og vi kører. Kom godt ned og få en dyb squat. Rigtig gerne til 90 grader eller dybere. Det gør, hvad jeg kan. Det er godt. Får du pulsen op? Det må man sige. Dejligt. Kan mærke lårene nu? Ja. Husk at aktivere ballerne også. Ej, det syger godt. Ja. 3, 2, 1. Og pause. Godt. De 10 sekunder er snart gået. 3, 2, 1. Og push-ups. Kan du holde til det? Ja. Så godt det her. Det er rigtig godt. Kom så. Vi skal igennem det. Kom så. Og vi er halvvejs. Kom så. Kom, hvad jeg kan. Det ser godt ud. Ja. Ja, vi kommer igennem det. Sådan. Kom så. 3, 2, 1. Og 10 sekunders pause. Vi bliver hernede. Hvad skal vi køre? Back extensions. Yes. Og 3, 2, 1. Og kør. Løft overkroppen så langt op du kan. Fri fra jorden. Åh, den sidder godt i lænden. Det gør den, ja. Kom så, bliv ved. Vi skal igennem det her. Ja. Vi skal nå så mange som muligt. Kom så.
Vulfart. Det er godt. Tre, to, en og 10 sekunders pause. Vi skal op og stå, og vi skal lave workouts. Godt, kommer her. Tre, to, en og ned. Hold et godt opspænd. Og stræk armene op. Godt det der. Flot. Her skal vi nok nå nogle stykker, hva'? Ja. Så holder vi et godt tempo hele vejen igennem. Ja, kan du mærke, at hjertet slår? Det kommer nu. Det er lækkert. Og 10 sekunders pause. Så er det burpees. Så er det burpees, ja. Den sidste. Åh, det bliver godt. Så er vi snart igennem. 3, 2, 1. Og kom her. Så får vi virkelig pulsen op. Ja, det er slutspurten. Stærkt. Kom så. Lige de sidste. Du er lidt endnu. Så godt det her. Den sidste. Ja. Kom så. Færdig. Sådan der. Stærkt. Godt kæmpet. Godt gået.